Hej, i dag skal jeg bestille en kæmpe pizza på min iPad. Den der ekstra ost der og pepperoni der og sådan. Bestil. Ja, nu kommer pizzaen! Hej, pizza. Tak for det. God weekend. Slænger den lige her. Så er du klar til vi åbner? Okay. Hold da ferie, den er stor. Smager god. Den er lidt stor, så jeg bare lige siger. I aften, der skal vi have pizzaen ud på bordet igen. Så skal man bare lige stå dem fra sofaen dertil. Og så putter vi noget andet lækkert på. Chef her. Slik eller popcorn. I aften skal vi holde kæmpe NGP-fest, fordi jeg skal ud og fest derovre. Det er fordi, nu kan jeg ikke spise med den kæmpe pizza der. Fordi at den var god, men den var ikke med lang ost eller noget. Så ikke sådan noget med lang ost. Men den var god i hvert fald. Jeg håber, vi ses igen. Jeg håber, I vil følge med på YouTube kanal. Vi ses. Husk, hold god NGP-fest i dag i aften. Vi ses.